Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, Twitter eller sms. Velkommen til. Hej, jeg hedder Simon Lynge. Jeg er en grønlandsk, dansk singer-songwriter. Jeg bor i USA i en by, der hedder Port Townsend, som er cirka 2 timer fra Seattle. Og jeg har netop udgivet min sidste plade, eller min nye plade, som hedder Deep Snow, og spiller release-koncert i morgen aften på Hotel Cecil i København. Og jeg er glad for at være her, og jeg glæder mig til at svare på jeres spørgsmål. Okay, det første spørgsmål er fra Emilie, som spørger, hvad er dit råd til en, der gerne vil starte i musikbranchen? Det er et godt spørgsmål, Emilie. Jeg vil foreslå dig at lære dig selv rigtig godt at kende og arbejde på dit eget udtryk og være nysgerrig. Lede efter ting, der interesserer dig. Lære så meget, som du kan omkring musikbranchen ved at og læse artikler på internettet og ved at spørge folk, der allerede er i musikbranchen, som du jo for eksempel gør nu. Ellers generelt bare arbejde på dig selv og hvad det er, der får dig til at brænde for at spille musik. Fordi det er det, der giver ens en langtids holdbarhed. Det er, at man har noget, man brænder for. Hvis man gerne vil være bare berømt eller kendt, det ved jeg ikke, det tror jeg ikke umiddelbart er så langt holdbart. Det kan godt være, det er i nogle tilfælde, men sådan, i bund og grund synes jeg, det handler om at finde sit eget udtryk og sin egen passion. Og så lære, hvordan man kan få den passion ud til verden på en måde, der giver mening for en selv. Og så det. Tak for spørgsmålet, Emil. Og en sms, så en spørger, hvordan startede du som musiker? Min far er musiker også. Han spiller klaver og harmonika. Og så der var rigtig meget musik i mit hjem, da jeg voksede op. Og jeg har altid elsket musik, siden jeg var lille dreng. Jeg sang i kirkekor som dreng, og jeg tror, jeg var 13-14 år, da jeg fik min første guitar, og det var faktisk min lillebror, der begyndte at spille guitar først, og så begyndte vi at jamme rigtig meget sammen. Det var i Holstebro, og begyndte at spille i bands, coverband, altså da jeg kom i gymnasiet, og begyndte at skrive sange lige så stille. Og så flyttede jeg til København, da jeg var 20, og begyndte at spille på en masse open mics rundt omkring i København. Og mødte en mand, der hedder Brett Perkins her i København, som satte en turné op for mig i USA, hvor jeg mødte en producer, der hed Matt Forger, som havde arbejdet på en masse af Michael Jacksons plader. Og jeg mødte ham sjovt nok ved en koncert i noget, der hedder Celebrity Center, som faktisk er Scientologys hovedkvarter i L.A. Det er sådan en stor sådan glaskuppel, sådan drivhusagtig bygning, hvor jeg spillede. Grunden til, at jeg spillede der, jeg er ikke Scientologist, men jeg havde spillet på en open mic, hvor der var sådan nogle scouts ude, som så mig, og de inviterede mig så derhen den næste dag, og sagde, okay, det kan jeg lige så godt. Og så tog jeg derhen og spillede, og Matt Forger var så et publikum, og han kom op til mig bagefter og sagde, at jeg skulle rigtig godt lide det, og spurgte, om jeg ikke ville komme ud til hans studie næste dag. Og det gjorde jeg, og det endte så med, at vi kommunikerede og havde kontakt med hinanden i et par år. Og efter de 2 år, så arrangerede han
at jeg kunne indspille min debutplade i LA. Så han havde indgået et partnerskab med en, der hedder John Maddox, som også havde et pladeselskab, der hedder Bright Orange Records. som jeg så skrev en kontrakt med, og vi endte så med at lave min debutplade i LA. Og det var altså i... Det har været, da jeg var... Jeg begyndte, da jeg var 24, 25 måske. Og... ja, og så udkom pladen så først helt independent i 2007, så fik jeg management i LA, som fik en pladekontrakt til mig i London i 2009, tror jeg det var. Og jeg begyndte så at turnere det år i 2009, og kom på turné rundt i England en masse. Og pladen udkom så i 2010 i England. Hvor jeg startede med at lave nogle tv-shows på live-tv, hvor jeg spillede live, og det gik rigtig godt. Og fik nogle support slots, blandt andet for Emmylou Harris rundt omkring i Europa, og spillede på Glastonbury Festival i England. Og det var så det pladeselskab, jeg skrev kontrakt med min første plade, som ligesom investerede en masse i min karriere, som gjorde, at jeg opbyggede en lille fanskare i England og i nogle andre lande rundt omkring i Europa, som ligesom skabte det fundament for, at jeg selv kunne føre min karriere videre, så jeg formede mit eget pladeselskab og begyndte ligesom at arbejde på min karriere også som forretningsmand selv. Så det er sådan, jeg startede. Tak for spørgsmålet. Det er et spørgsmål fra Michael. Hvad er det fedeste venue, du har optrådt på? Jeg tror, den sjoveste oplevelse, jeg har haft, eller det fedeste venue, det må være Royal Festival Hall i London, hvor jeg spillede opvarmning for Emmylou Harris, og der var udsolgt, og jeg spillede så en, hvad var det, 40 minutter eller sådan noget som opvarmning for hende, og det var rigtig fedt. Hun var meget, hun opbakkede rigtig godt op omkring mig og min musik, og folk var meget begejstrede for, da jeg spillede, og det gik rigtig godt, synes jeg, og det var også, der var en speciel stemning i det venue, det er en sal, hvor rigtig mange har spillet, så det var en fed oplevelse, Royal Festival Hall. Jeg tror også, der er et sted i Amsterdam, der hedder Circus, tror jeg. Det er sådan et gammelt, rent faktisk et cirkus, hvor der er buer nede under scenen til dyr og sådan. Fordi de havde vilddyr med i cirkus. Det var også ret fedt. Og så, ja, det tror jeg faktisk. Jeg har også spillet på plænen et par gange. Det er også ret fedt. Så ja, det må være det. Tak for spørgsmålet. Og det er en, der spørger, hvor har du flest fans, i Danmark eller USA? Det må nok være i Danmark, tror jeg. Det tror jeg. Jeg ved det ikke helt præcist. Det er nok sådan lidt lille fordelt. Jeg har selvfølgelig også mange fans i Grønland, hvor jeg kommer fra. Men af de to, så er det nok Danmark, tror jeg. Selvom jeg bor i USA. Ja. Det er en, der spørger, hvad hører du selv af musik? Jeg hører rigtig meget forskellig musik. Jeg er ikke så kredsen. Jeg er måske mere til sådan lidt ældre musik. Jeg kan godt lide akustisk musik, eller man skal sige gammeldags musik på en måde. Så jeg har rigtig mange vinylplader derhjemme. Så jeg lytter til klassisk musik, jeg lytter til jazz, og en masse folk. Der er en musik, jeg spillede om sammen med her for en uge siden i Seattle, som hedder Tomo Nakayama. En amerikansk, japansk-amerikansk folkmusiker, som jeg rigtig godt kan lide.
Og det er sådan, det er meget bredt. Så jeg hører rigtig meget forskellig musik. Jeg hører musik stort set hele tiden. Når jeg vågner om morgenen, sætter jeg musik på. Og når jeg laver kaffe og laver æg, så lytter jeg til musik. Og når jeg er ude at løbe, så lytter jeg til musik. Når jeg laver aftensmad, lytter jeg til musik. Når jeg sidder i flyveren, lytter jeg til musik. Så det er rigtig mange forskellige ting, lytter jeg til. Jeg er meget bred i min smag. Tak for spørgsmålet. Og det er Philip, der spørger, hvordan var det at vokse op på Grønland? Det var mange ting. Det var jeg voksede op både i Danmark og i Grønland. Så min mor er dansk, og min far er fra Grønland. Så jeg blev født i Holstebro og boede der, indtil jeg var 5, og flyttede så til Grønland og boede der i nogle år. Og så tilbage til Danmark. Men Grønland er utrolig smukt land, først og fremmest, sådan rent naturmæssigt. Og så er det er jo en anderledes kultur, end den danske. Folk er meget umiddelbare og imødekommende og venlige, synes jeg. Sådan meget naturlige mennesker, og det kan jeg rigtig godt lide. Jeg fik min første riffel, da jeg var 6 år gammel, og lærte at gå på jagt sammen med min far, og bare ude og fiske rigtig meget. Og jeg gik ikke i skole, da jeg boede i Grønland, så jeg sov til at vågne om morgenen og stod op. Og jeg boede sådan et lille forhold afsted, som hedder Atluitsov, nede i Sydgrønland. Og der var nogle gange var der ikke så mange børn, så jeg legede faktisk med får ret meget. Så jeg havde sådan nogle specifikke får og lam, som var sjov at lege med. Og så det var sådan lidt, det var ret sjovt. Og så jeg var meget fri. Jeg løb rundt. For eksempel, jeg løb ind til naboens forhold og sted, og det tog næsten 2 timer at gå derind. Men det gjorde jeg selv. Det begyndte jeg selv at gøre, da jeg var 6 år gammel, at gå selv igennem fjellet derind. Jeg kendte vejen, og om sommeren så var der nogle bestemte steder, jeg kendte, hvor der var sortebær og blåbær, som jeg satte mig ned og spiste sådan noget af. Og man kan drikke af bækkene, der løber ned af fjellet, så det er helt rent vand. Så det var meget idyllisk på den måde. Og så på den anden side var det også hårdt, fordi et sted, jeg boede, var et rehabiliteringscenter for kvinder, der var blevet mishandlet af deres alkoholiske mænd. Og det var så min far, han var forstander for stedet, og min mor arbejdede også i forskellige administrative funktioner. Så det var, der var nogle hårde skæbner. Selvfølgelig, jeg var barn, så det er meget, det gik sådan overhovedet på mig nu, men jeg kan se i bagspejlet, at det var nogle mennesker, der havde oplevet nogle meget hårde ting. Og de havde så ofte deres børn med, ikke? Som når de så var der, så havde jeg nogen at lege med. Når der ikke var børn, så var der ikke rigtig nogen, jeg kunne lege med. Så det var en meget interessant tid, som har formet mig rigtig meget på positive og negative måder. Det var krævende af mig, sådan følelsesmæssigt, at skulle være sammen med børn, der var meget traumatiseret. Og var måske også med til på nogle måder at traumatisere mig, når jeg ser det i bagspejlet nu. Så det var rigtig mange ting. Men det som jeg mest tager vægt fra, det er min kærlighed til naturen og til jorden. Og så den måde, som mennesker er sammen i Grønland, er meget unik. Folk hjælper hinanden helt umiddelbart. Hvis der er nogen, der har brug for noget, jamen så hjælper man hinanden. Og det synes jeg er en meget god kvalitet, som man kunne lære meget af rundt omkring i resten af den vestlige verden. Så ja,
Det var et godt spørgsmål. Tak for det. Og det er en sms, der spørger, har du prøvet at blive stalket af en fan? Ja, det har jeg prøvet. Nogle gange, og det er... Det er meget mystisk, fordi at så snart man bliver en eller anden form for en lille smule offentlig person, så har folk idéer om en og om, hvem man er, og hvad det betyder at være kendt og sådan noget. Og det er meget mystisk, sådan rent psykologisk for mig, og hvad det er, der foregår. Men selvfølgelig er jeg er flatteret over, at folk er interesseret i mig og godt kan lide min musik, og det er jeg selvfølgelig enormt glad for, fordi det er det, jeg lever af. Så, men det kan godt blive lidt ubehageligt nogle gange, fordi at folk ligesom projicerer sådan en idé over på en, som deres tiltrækning til mig er ligesom baseret på en idé, en fantasi, de har. Der er ikke rigtig noget belæg for noget af det, udover hvad de selv finder på. Og så det er en interessant fænomen, det der med at blive stalket. Men mest af alt, så synes jeg, det er flatterende, og det gør mig glad. Så ja, tak for spørgsmålet. Og det er Bodil, der spørger, hvor lang tid gik der før, at du kunne leve af at lave musik? Der gik noget tid. Altså, jeg har haft alle mulige forskellige jobs som ung. Alt fra at være pædagog i en vuggestue, eller pædagogmedhjælper hedder det, til at jeg har gjort rent inde i en ovn, de der kæmpe ovne, de har på en losseplads, hvor de brænder affald af. Fik sådan en månedragt på, skulle ind og gøre rent, skrave sådan et aske af væggene. Jeg har arbejdet ind på Rigshospitalet og gjort rent på brandsårsafdelingen, hvor jeg også skulle have sådan en rumdragt på, for at skulle ind på de her stuer, hvor man kunne se folk, der var meget, meget forbrændte, hvilket var ret intenst. Jeg har leveret pizzaer, aviser, og da jeg først flyttede til LA, der arbejdede jeg meget som caterer, hvor jeg var ude og servere drinks og appetizers og sådan noget til folk, og arbejdede en masse interessante steder. Jeg arbejdede i George Lucas' hus en gang og serverede en drink til Brad Pitt og alt muligt, så det var meget sjovt. Så, det var sådan, da jeg fik min pladekontrakt først i 2009, det var nok, da jeg først kunne begynde at leve af det sådan. Okay, jeg skrev også sådan en noget, der hedder en publishing deal, hvor jeg fik et forskud, som gjorde, at jeg kunne fokusere 100% på at bare lave musik, og ikke skulle tænke så meget på at hele tiden at tjene penge på en eller anden måde, for det er svært at gøre i begyndelsen. Og det er stadigvæk svært generelt som kunstner at tjene penge, så jeg vil sige, at det er i hvert fald ikke det, der skal være motivationen, hvis man vil være musiker, penge. Ja, så der gik, fra jeg begyndte rigtig at gå efter at være musiker, så gik der nok en 6-7 år, før jeg rigtig kunne leve af det. Tak for spørgsmålet, Bodil. Det er en sms, der spørger, kunne du finde på at lave et komplet genreskift på et tidspunkt? Ja, det kunne jeg godt. Det har jeg da overvejet. Som sagt, spørgsmålet tidligere var, hvad jeg lyttede til i musik. Og det er sådan meget bredt. Så jo, det kan jeg godt finde på. Jeg kunne godt tænke mig på et tidspunkt at lave et jazzalbum, faktisk. Så det er noget, jeg har overvejet. Generelt så er det bare vigtigt for mig at følge mit hjerte og hvad jeg føler er rigtigt for mig sådan på et givent tidspunkt.
Så hvis jeg føler mig draget til et eller andet, så vil jeg helt klart gøre det. Og der, jeg ved, der er selvfølgelig risiko for, at man mister nogle fans i svinget, når man laver et genreskift, men forhåbentlig så vil folk se, at det bare handler, for mig handler det om at udtrykke mig selv og ligesom gengive, hvor jeg er i mit liv igennem min musik. Så spørgsmålet er, eller med svaret er på de spørgsmål er ja. Helt præcis, hvordan det vil foregå, det ved jeg ikke lige umiddelbart. Men som sagt, jazz kunne jeg godt tænke mig på et tidspunkt at lave. Måske kunne jeg godt tænke mig at lave en rocket plade på et tidspunkt. Hvem ved? Livet er langt. Jeg er stadigvæk relativt ung, og føler mig stadigvæk meget nysgerrig, så vi får se. Tak for spørgsmålet. Og det er Thomas, der spørger, om møder man mange fordomme som grønlænder i Danmark? Der vil jeg sige, ja, det gør man. Og et eksempel på det er, da jeg gik i gymnasiet i Holstebro, så min geografilærer kaldte mig kolonimaskot nogle gange, hvilket resten af min klasse synes var ret sjovt, så de grinede, ikke? Og så ligesom for, at jeg ikke skulle føle mig så meget udenfor, så grinede jeg bare med, ikke? For ligesom, men det gjorde ondt, og man føler sig ligesom sat udenfor, ikke? Og også specielt, fordi jeg er halvt dansk, men du ved, jeg har mørk hud og mørkt hår, så jeg ser jo ikke pære dansk ud. Så man møder helt klart fordomme, men det er mest, det er ofte usagte fordomme, føler jeg, hvor folk har en eller anden bestemt idé om, hvad det vil sige at være grønlænder. Måske at man er mere primitiv på en eller anden måde, eller man ikke helt forstår, hvordan den moderne verden fungerer, eller at man er alkoholiker. Altså dertil skal jeg så sige, at den gennemsnitsdanskeren faktisk i dag drikker mere end gennemsnitsgrønlænderen. Så der er ikke rigtig noget faktuel basis for de fordomme. Så jeg har oplevet i mit liv, da jeg boede i Danmark, at man skal være lidt bedre. Man skal kæmpe lidt hårdere for at opnå den samme respekt, føler jeg. Så hvis jeg havde lys hud og blondt hår, så ville det, nogle ting ville være nemmere. Men det er jo faktisk sandt i stort set hele den vestlige verden, ikke kun i Danmark som grønlænder, men også, nu bor jeg i USA, hvor folk tit tror, jeg er mexikaner eller en eller anden latinamerikaner. Og med det følger jo også en helt andet sæt fordomme, som jeg også skal kæmpe imod. Men jeg tager det bare som en udfordring i mit eget liv, og vælger ikke at lade det rigtig gå mig på. Men samtidig synes jeg, det er vigtigt, at emnet bliver bragt op, og at man taler åbent om det, så det ligesom, så vi kan opløse de her fordomme omkring hvad som helst, om det er, du ved, ens race eller ens seksuelle orientering eller politiske leanings og så videre, så synes jeg, det vigtigste, det er, at vi lærer at være mere accepterende og omfavnende og give plads til hinanden som mennesker, ligegyldigt hvem vi er og hvordan vi er. Det er i hvert fald noget af det, jeg arbejder for som menneske og som musiker, det er for at fremme forståelse og medmenneskelighed. Så det er et godt spørgsmål. Tak for det, Thomas. SMS-spørgsmål. Hvad vil du med din musik? Har du nogle budskaber gemt i sangene? Det har jeg så faktisk næsten lige svaret på. Min musik, jeg føler jeg, er sådan en direkte afspejling af, hvad jeg tænker på og hvad jeg føler. Og jeg er meget nysgerrig omkring sådan, hvad der foregår i verden, rent politisk og samfundsmæssigt.
Og ja, efter min mening, så er menneskeheden helt og aldeles ude på et skråplan. Vi har ligesom på en eller anden måde glemt, hvad det vil sige at være menneske. Fordi vi er forblændet af vores egen teknologiske udvikling. Og så har vi fået den her idé om, at det at leve et behageligt liv, og ikke have det svært, er det vigtigste. Det er for mig at se en kæmpe stor misforståelse. Vi har brug for at have det svært i livet, og den voksende højreorienterethed, der er i verden, og fremmedfjendskhed, har noget at gøre med, at folk har det for behageligt, og glemmer, at man skal kæmpe for ting her på jorden, og at man ikke har, vi har ikke bare ret til ting, vi har, når vi har noget, så skal vi dele det med andre. Og der er en generationer før os, som har kæmpet hårdt for, at vi er her, hvor vi er nu. Og det har vi ligesom glemt og føler, at nu har vi det så godt, og så skal vi blive ved med at have det godt, og ikke dele med andre. Og det er for mig en stor misforståelse. Så et af budskabene i min musik er helt klart, at åbenhed og medmenneskelighed og at acceptere sig selv og hinanden. Jeg lægger ikke skjul på, at jeg er politisk på nogen måder og bevidst, men først og fremmest så er budskabet i min musik, det er kærlighed. Fordi jeg tror på kærlighed som en meget, meget stærk form for kraft i universet, ligesom tyngdekraften, som ligesom er den underliggende energi i alt. Det er det, der får blomsterne til at gro, og vinden til at blæse, og vandet til at skvulpe. Så i bund og grund er det kærlighed, og kærlighed i aktion er medmenneskelighed, og det er gavmildhed og venlighed, altruisme. Det er kærlighed in action, sådan som jeg ser det. Så det er sådan det overordnede budskab i min musik. Og ja, det jeg vil med musik, det er at udtrykke mig selv. Og ligesom det er et testament på min eksistens som menneske på jorden lige nu. Det var et godt spørgsmål. Tak for det. Hvor kan man opleve dig live? Hvis man bor i København, så spiller jeg i morgen aften på Hotel Cecil. Spiller med min band, The Martial Hearts. Og jeg mener, det er kl. 20. Og så spiller jeg rundt omkring i Danmark i løbet af den næste uges tid. Hvis man vil se datoerne, kan man gå ind på min hjemmeside, som hedder simonlyngemusic.com, ude i et ord, simonlyngemusic.com. Og så tryk på shows, så kan I se, hvor jeg spiller henne. Så jeg er i Danmark indtil den 19. februar, hvor jeg flyver tilbage til Seattle. Og så jeg kommer som regel et par gange om året og spiller i Danmark, og jeg håber, I vil komme og høre mig. Tak for spørgsmålet. Det er Thomas, der spørger, spiller du stadig fodbold, og er du stadig irriterende hurtig? det må være en, jeg kender. Ja, jeg spiller stadig fodbold. Par gange om ugen, der i USA. Og nu er jeg jo ved at være lidt oppe i alderen, men jeg synes stadigvæk, jeg er okay hurtig. Når jeg bestemmer mig for det, så er jeg stadigvæk ret hurtig. Jeg elsker at spille fodbold, og jeg udsøger mig altid nogen, jeg kan spille fodbold med, ligegyldigt hvor jeg er, om det er i Danmark, eller i Grønland, eller i England, eller i USA, eller Tyskland, så prøver jeg altid på at finde nogen, der spiller fodbold, hvor jeg kan få lov til at spille med.
fordi at, for det første synes jeg, det er en sjov sport. Og så er det en god måde at møde mennesker på og få noget motion. Og så ja, jeg spiller stadig fodbold. Så gør. Tak for spørgsmålet. Det er Rasmus, der spørger, har du prøvet at crowdsurfe? Jeg tror, der var en enkelt gang, da jeg spillede covermusik, måske som 17-årig, tror jeg engang, jeg crowdsurfede i Holstebro, på noget, der hed Kildgasten, tror jeg det var. Der tror jeg nok, jeg crowdsurfede. Det var meget sjovt. Det er ikke så meget min ting. Altså, mine koncerter er mere ofte lyttekoncerter og sådan, så det er ikke helt min stil. Men thumbs up til alle andre, der crowdsurfer. Jeg synes, det er vildt fedt. Jeg kan godt lide at surfe på et surfbræt. Og det har jeg gjort en del, da jeg boede i LA, ude på Santa Monica Beach. Så det kan jeg godt lide, men crowdsurfe, det er jeg ikke så rutineret i. Det vil jeg arbejde på. Tak for spørgsmålet, Rasmus. SMS. Man hører meget om Grønlands udfordringer i dag. Hvordan mener du, det står til deroppe? Jeg synes, det går bedre end nogensinde på rigtig mange fronter deroppe. Jeg synes, uddannelsesniveauet bliver bedre og bedre, og det grønlandske folks selvrespekt er blevet meget stærk, fordi du ved, Grønland har været en del af Danmark i mange år, og den der identitetssvækkelse, der sker, når en anden kultur kommer ind og ligesom dominerer en, har været ret stor i Grønland, og det har, du ved, givet sådan en form for tvivl på, hvem man er som folk. Og det synes jeg er, den er rigtig stærk lige nu, og sådan, den grønlandske identitet er meget stærk, og det grønlandske folk er meget stolt, og det har det altid været, men det er kommet mere til overfladen. Også de unge mennesker i Grønland er enormt stolte og ambitiøse på deres lands vegne. Men det er, altså, det er et enormt svært land, og for det første at leve i, sådan rent klimamæssigt og så videre, men også bare at få en bæredygtig økonomi er meget svært, fordi at befolkningen er så lille. Der er kun cirka 55.000 mennesker i landet. Og man har selvfølgelig fiskeri, og turisme er store økonomiske grundpiller i Grønland. Men det er en udfordring at opnå selvstændighed. Vi får stadigvæk nogle penge fra Danmark, som ligesom er med til at bære landet. Men generelt så synes jeg, at det går fremad, og jeg tror, jeg føler, der er en form for revolution på vej på en eller anden måde i Grønland, hvor ligesom Island for eksempel har opnået sin anden kultagtig status i verden, på grund af kunsten og den ligesom særenhed, folk fra Island har, og det føler jeg også er ved at ske i Grønland, og det tror jeg på kommer til at ske. Der sker rigtig mange ting, som med infrastrukturen i Grønland, der bliver bygget nye lufthavne snart, som vil gøre, at det bliver nemmere at komme til Grønland fra andre steder i verden. Og det, altså, der er virkelig noget at byde på. Grønland har noget at byde på, som jeg ikke synes, noget andet land i verden har. Så jeg synes generelt, det står godt til. Men selvfølgelig er der udfordringer, men det er der jo også i Danmark og så mange andre steder i verden. Så tak for spørgsmålet. Det er en sms, der spørger, hvilken en af dine sange er du gladest for? Det er et svært spørgsmål. Jeg
Jeg er glad for mange af mine sange, og de sange hører ofte til sådan en bestemt periode i mit liv. Og lige nu er det, min nye plade passer selvfølgelig bedst til, hvor jeg var, da jeg lavede den plade, og hvor jeg er nu. Og det er sådan en, den nye plade er lidt mørkere end mine andre plader, hvor jeg har dykket lidt mere ned i min sorg og i min smerte. Og det er personlig sorg, og det er sorg omkring verdens tilstand. Så fra den plade vil jeg nok sige, sangen Paper Thin er jeg meget glad for. Det er en sang, som i bund og grund handler om depression, og om hvor sådan svagelig man kan føle sig, når man er et mørkt sted, og om hvor vigtigt det er at være blide over for hinanden, specielt i den her tid på året, ikke? Hvor det er sådan lidt gråt og vådt og mørkt. Der er mange, der kæmper på forskellige måder, og det gør jeg også selv. Så sangen den handler om bare den, når man er det sted, at man har det svært, så er det vigtigt, at man lægger mærke til hinanden, og at man er blide, så det er nok den sang, der jeg er gladest for lige nu. Men det skifter lidt, men Paper Thin lige nu. Tak for spørgsmålet. Det er Jørgen, der spørger, besøger du tit Grønland? Ja, det gør jeg. Jeg er i Grønland i hvert fald som regel mindst et par gange om året. Nogle gange flere. Og det er som regel for at spille. Og så besøger jeg selvfølgelig også min familie. Min far bor i Grønland. Han bor i Qaqortoq i Sydgrønland. Jeg har også en lille søster i Grønland og fætre deroppe, som jeg besøger. Og så elsker jeg stadigvæk at tage ud og fiske. Jeg elsker at tage ud og samle bær og bare være ude på fjellet i naturen. Det er noget, som lader mig op og gør mig enormt glad. Så jeg besøger Grønland så ofte, som jeg kan, for at lade op og finde mig selv igen. Og jeg rejser meget rundt og er forskellige steder, tit i store byer og sådan noget. Og det er meget stimulerende, og jeg kan godt lide det i nogle perioder af gangen, men bare ikke for lang tid af gangen. Så vil jeg gerne, altså det sted, jeg bor i USA, er også en lille by med 8.500 mennesker, med omringet af store bjerge og skove, og det er nemt sådan lige at komme væk og være ude i det fri, så det kan jeg godt lide. Så jeg tager helt klart til Grønland, så ofte jeg kan. Tak for spørgsmålet. Og den semester spørger, hvad ville du lave, hvis du ikke var blevet musiker? Der var en lang periode, hvor jeg gerne ville være antropolog, fordi jeg interesserer mig meget for mennesker og menneskers adfærd og menneskelige kulturer, forskellige kulturer rundt omkring i verden, så det var jeg meget interesseret i lang tid. Jeg ville også være havbiolog i et stykke tid, fordi jeg interesserer mig meget for havdyr og havet, og havenes helbred generelt, synes jeg er interessant. Jeg har også tænkt på at være journalist i en periode, fordi det at informere mennesker er meget vigtigt. Og misinformation er et stort tema i verden lige nu. Og jeg kunne godt tænke mig, hvis jeg skulle lave en anden, ville jeg gerne bidrage til at udbrede gode informationer til mennesker. Så journalistik er også noget, jeg interesserer mig for. Da jeg var helt ung, tænkte jeg, der ville jeg gerne være professionel fodboldspiller også. Da jeg var helt op til, at jeg var måske en 14-15 år, tænkte jeg meget på det. Jeg interesserer mig for,
for mange ting. Jeg har faktisk overvejet også at blive kiropraktor, fordi jeg synes, det er en interessant gren af helbredsbehandlinger, eller hvad man kalder det. Så ja, det tror jeg er mit svar på det spørgsmål. Tak for det. Det er Ida, der spørger, hvor mange instrumenter kan du spille på? Jeg kan spille guitar. Det er, sådan, det er det instrument, jeg spiller mest på scenen. Så spiller jeg også klaver på nogle sange. Jeg spiller også trommer, spiller bas. Jeg kan spille lidt mundharpe. Så er selvfølgelig sanger. Og det, jeg ved ikke, om man, og det er også et instrument. Det tror jeg er det. Ukulele spiller jeg også. Lidt mandolin. Hvad kan jeg ellers spille? Det tror jeg er det. Så jeg vil ikke kalde mig decideret multiinstrumentalist, men jeg kan spille lidt på en del instrumenter. Så jeg kan sådan improvisere mig meget godt på en del instrumenter. Ja. Tak for spørgsmålet, Ida. Og det er semester spørger, i hvilke lande kan man høre din musik? Det kan man i rigtig mange lande. Jeg har haft nogle sange med i nogle amerikanske tv-serier, som bliver set over hele verden, og i nogle film, amerikanske film. Så ved jeg sådan fra at jeg får beskeder og mails og den slags fra fans rundt omkring i verden, at der er folk i Asien og Australien og New Zealand og Sydamerika, der lytter til min musik. Så der er sådan, der er små lommer rundt omkring i verden af folk, der godt kan lide det, jeg laver. Så det er dejligt. Bare det at vide, at der er nogen, der kan lide det, jeg laver. Det her, som jeg har valgt at bruge mit liv på, det er mega fedt. Og gør mig rigtig glad. Så rigtig, rigtig mange lande kan man høre min musik. Tak for spørgsmålet. Det er Laura, spørger. Når du er på Grønland, er det så tydeligt at se, hvordan klimaet har ændret sig? Ja, det er meget tydeligt. Et godt eksempel på det er, for eksempel, jeg var i Grønland med nogle journalister for 6-7 år siden, og det var i juni måned, og jeg var i Sydgrønland, hvor jeg kommer fra. Og normalt så har vi det, der hedder storis, som er gletsjerne, de kælver og skaber en masse isbjerge om sommeren, fordi det er varmere, og de fylder fjordene op, så de simpelthen er helt op imod hinanden, så man ikke kan, man kan ikke rigtig sejle. Og de her isbjerge, de fylder som regel fjordene op helt ind til august, eller midten af august. Og da jeg var der i juni måned, der var der ingen stor is. Det var allerede smeltet, fordi vandet er varmere, fordi at luften er varmere. Så det var en halvanden måned tidligere end normalt, var isen allerede smeltet, storisen. Så også for nogle år siden, min far postede et billede på Facebook, at der var en påskelilje, tror jeg, der blomstrede den 1. januar i Rarotong i Grønland. Og normalt så er der jo flere meter sne og is på søerne, og nogle gange is på fjorden også. Så det er meget mærkbart. Men det synes jeg sjovt nok også, det er alle andre steder, hvis man lægger mærke til det. Så det er noget, vi har brug for at lægge mærke til, og vi bliver nødt til at gøre noget ved det meget snart, tror jeg. Fordi at måske er det for sent. Who knows? Vi får se. Men tak for spørgsmålet, Laura.
Og tak alle sammen, fordi de skrev ind til mig. Jeg håber, I vil komme ud og høre mig live et sted. Find mig på Facebook eller på simonlyngemusic.com. Hej.